Hjernen ligger godt beskyttet inde i den hårde hjerneskal. Rundt om hjernen ligger en væske, som sørger for, at hjernen ikke støder ind i kraniet, hvis du for eksempel slår hovedet. Hvis du får et kraftigt slag mod hovedet, kan du få en hjernerystelse. Der kan ved slaget ske det, at hjernen støder mod hjerneskallen, og selve rystelsen af hjernen kan også resultere i følgevirkninger. Hvis du for eksempel bliver rystet rundt i en trafikulykke, kan forbindelserne mellem nervecellerne blive trukket lidt i, og det kan betyde, at de lettere kan gå i stykker eller tage skade. Det kan give skader i hjernen, som man ikke nødvendigvis kan se på de scanninger, man har til rådighed i dag. Har du fået en hjernerystelse, kan du opleve symptomer som smerter i nakke, hovedpine, lys- og lydoverfølsomhed og koncentrationsbesvær. Symptomerne varierer meget fra person til person. For langt de fleste vil symptomerne forsvinde igen inden for et par dage eller uger, og de vil langsomt kunne vende tilbage til hverdagen. Er symptomerne ikke væk inden for 3 måneder efter hjernerystelsen, siger man, at du er senfølger efter en hjernerystelse. Lægevidenskaben har endnu ikke en forklaring på, hvad det skyldes. Nogle teorier peger på, at man har forstrukket nogle muskler i nakken, mens andre teorier går på, at det kan være en irritation af nervefibre i hjernen. Få mere viden om hjernerystelser på ulykkespatient.dk.